Jeg kommer fra Salgspiloterne, og jeg hedder Tony Evald Clausen. Den her videoblog, den kommer til at handle om effektiv kommunikation i salget. Og måske ved du ikke, hvad kommunikation betyder. Det kommer af latinsk, det hedder communicare, at gøre fælles. Så den her fællesgørelse, vi har mellem dig og mellem kunden, handler om, at vi skal gøre noget fælles, noget vi begge to deltager i. Og det er ret vigtigt, i hvert fald i den effektive kommunikation i salget, at det aldrig bliver envejs kommunikation. Altså dig som sælger, der kun gør noget fælles over mod kunden, men at det er begge veje. Vi har en ligeværdighed med kunden, og vi har en ligeværdig udveksling. Så derfor har vi lagt præsentationsteknik til side, i hvert fald i opstarten af interaktionen med kunden, og i stedet for så snakker vi med kunden og kommunikerer med kunden, hvor vi udveksler. Så du får altså min bullet points her på, hvad jeg mener effektiv kommunikation er. Ikke alene i salg, men måske også i hele livet. Det er der, hvor vi undgår drama, unødige, uindfriede forventninger, konflikter og alt muligt andet, hvor vi går ind i kommunikationen med nogle helt klare mål. Dem får du altså her. De er mega svære at leve op til, fordi du måske har vendet dig til noget andet. Du måske vendet dig til, at vi holder lidt skjult, hvad min kommunikation er. En af de ting, jeg selv hader, det er, når sælger ringer til mig og siger, jeg vil ikke sælge dig noget. Hvilket er løgn. Det kan godt være, at du ikke vil sælge mig noget. Lige dig, jeg snakker med. Men en af dine kollegaer ringer lige om lidt og vil sælge mig noget. Så det er i hvert fald løgn. Og vi skal aldrig lyve i salget. Vi skal aldrig fortie. Vi skal aldrig bedrage. Vi skal aldrig holde hen. Vi skal altid være direkte og åbne. Og det er også det første og vigtigste punkt i effektiv kommunikation. Nemlig en helt klar og åben forventning. Hvad er min forventning til kommunikation til vores fællesgørelse? Jeg har nogle klare forventninger, som jeg som sælger fortæller dig, kunden, og nu vil jeg meget gerne høre, hvad dine forventninger er til mig. Uanset om det er mig, der ringer op, eller mig, der har mødet med dem, eller mig, der har bedt om at få mødet, det handler om, hvad vores forventninger er. Og god kommunikation, god fællesgørelse, det er, når vores forventninger er italesatte. Så klare italesatte forventninger er mega vigtigt for den gode, klare kommunikation. Men du kan godt have oplevet noget andet i salgsvirkelighed. Du kan godt være et offer for traditionel salg, der siger, nej, vi venter lige med prisen, og vi venter lige med det her. Nu skal vi bare lige have kunden gjort interesseret. Det gør vi ved at lave præsentationsteknik. Så vi starter mødet med kunden med at præsentere vores produkt. Men det er ikke kommunikation. Det er monolog. Det er dig, der fortæller kunden noget, og kunden, der sidder sådan mere eller mindre kritisk og lytter sådan, ja, det skal vi væk fra. Så derfor skal vi åbne mødet og åbne kommunikationen altid med klare italesatte forventninger. Vi skal også have en helt klar og åben dagsorden. Ja, jeg vil mega gerne sælge dig noget, kære kunde. Det vil jeg rigtig meget gerne, men jeg vil meget hellere, at du vil købe det af mig, end at jeg skal sælge det til dig. Så min dagsorden er selvfølgelig at finde ud af, om du er interesseret i mit produkt. Giver det mening for dig at købe mit produkt? Men du skal vende den om som sælger. Du skal i virkeligheden sige, jeg har en klar dagsorden. Du skal høre alt, hvad jeg siger, ud fra det punkt, at jeg vil gerne sælge dig noget. Så hvis du lige husker det et kort øjeblik, så i stedet fortæl mig, giver det mening for dig med den her klare dagsorden? Alt, hvad jeg siger nu, det siger jeg i et forsøg på at afklare, om det giver mening. Og nu kommer kickeren, nemlig, hvis det giver mening for dig, så vil jeg gerne snakke med dig om mit produkt. Hvis det giver mening for dig at gå i undersøgelse om lige nøjagtigt det her, jeg gerne vil sælge dig, så skal du høre alt, hvad jeg siger, som et ønske om at finde ud af, om du vil vælge mit produkt til, eller vælge mit produkt fra. I første omgang generelt bare vælge, om du gider høre på mig. Altså en helt klar og åben dagsorden. Det tredje punkt, det er, at du skal beslutte dig for, at du vil gøre det tydeligt, at du skal sikre, at dine intentioner med kommunikationen er klare. Altså du skal simpelthen tage 50% af ansvaret for interaktionen og sikre dig, om kunden har forstået dine intentioner. Og omvendt skal du også være helt sikker på, at du forstår kundens intentioner. Så altså den helt klare åbne dagsorden, den helt klare italesættelse af forventningen, og så til sidst, men ikke mindst, at være sikker på, at intentionen og din intention, i hvert fald hvis du abonnerer på de holdninger, vi har i Salgspiloterne, skal altid være at hjælpe kunden til at tage et valg hen imod eller væk fra. Bare et valg hen imod eller væk fra dit produkt. Det skal være din intention, det skal du gøre meget klart. Det er vigtigt for dig at finde ud af, om det er et ja eller et nej til muligheden, ja eller nej til interessen, mere end et måske, fordi vi er væk fra moskéerne, vi skal have overfat i hjerne, ja, vi er interesserede, ja, det giver mening, jeg vil gerne høre, jeg lover ikke noget, og det er fair nok, du ikke gør det, men det er i hvert fald min intention. Så du skal være sikker på, at du sikrer dig, at intentionerne med det, du vil gøre fælles med kunden, de bliver forstået over kunden, og omvendt skal du også være sikker på, at du har forstået, hvad kundens intentioner er, ved at spørge ind. Det fjerde punkt, det er, at du skal være villig til at konfrontere kunden med det negative. Traditionelt salg vil sige, at du skal overhovedet ikke konfrontere kunden med noget negativt. Du skal kun fortælle gode ting, og du skal kun se muligheder. Men vi ved, at når kunder skal købe noget, så har de allerede i forvejen en negativ indre dialog. Kalder det en mavefornemmelse, de kalder det alt muligt andet. Men de har allerede nogle tanker om, hvad der kan gå galt her. Fordi vi ved også, at mennesker navigerer mere hen imod at undgå et tab, end at få en gevinst. Med mindre de kan se, at gevinsten er mange gange større end det potentielle tab.
Så du skal altså være villig til at sige, altså mit produkt har den her ulempe og den her ulempe, men den har den og den fordel. Du skal altså være villig til at konfrontere kunden med det potentielt negative mellem dig og dem. Også omvendt, at du skal også være villig til, at kunden kan give negativ feedback til dig. Derfor er det en af de ting, jeg altid spørger kunden om, når jeg er færdig med dem, det var, hvad var det værste ved det her møde? Det er det første spørgsmål, jeg stiller. Det næste, jeg stiller, det er, hvad var det bedste? Uanset hvad de svarer på det første, så spiller jeg også, hvad så er det bedste? Og hvad gør vi så nu? For det er her, at vi får klare, åbne kommunikation, hvor der ikke er nogen hemmelige dagsordner, hvor der ikke er et eller andet med, at vi har en forventning om noget, som er uudtalt. Klar, åben kommunikation kræver, at vi tør konfrontere med det, der kan være negativt eller er negativt sammen med kunden. For eksempel, dine produkters ulemper. Altså, hvis du siger den, før de siger den, så får du meget mere troværdighed. Fordi det et er rigtigt, to er fordi, at det er alligevel noget, kunden begynder at tænke over, hvad kan der gå galt. Så er det bedre at give kunden noget konkret at forholde sig til, end noget, de selv finder på, fordi de kan finde på hvad som helst, sådan nogle kunder. For det gør mennesker, når de ikke ved noget om et bestemt punkt, så finder de selv på det, de konstruerer. Det femte, du skal være opmærksom på, det er, at du skal tage afsæt i dig selv. Jeg oplever, jeg tænker, jeg føler, jeg mærker, jeg vurderer, jeg tænker på. Altså, du skal tage udgangspunkt i dig selv, og ikke sige, du tænker, du føler. Men bliv over i dit eget territorium, og så tale om, for hvad du oplever. Og du kan jo gøre det. Men jeg oplever, at du er kritisk. Er du det? Eller jeg oplever, at du er interesseret. Er du det? Det er ret vigtigt, det her med at sige over fra dig selv, over mod kunden, hvad du oplever, uden at fortælle kunden, hvad kunden er eller kunden ikke er. Det værste, du kan gøre, det er at sige til kunden, nu tænker du det og det og det. Og hvis du rammer rigtigt, så er du en helvedes kal, og godt for dig, eller en helvedes kalinde. Nu skal vi passe på, at vi ikke støder nogen her. Men hvad hvis du rammer forkert? Så er du bare en brallerøv. Og jeg har været en af dem. Jeg har været brallerøven. Det har holdt op med, blandt andet fordi jeg bliver over ved mig selv. Jeg oplever, jeg tænker, jeg føler. Husk det. Det er femte punkt. Og den sidste, det er, at du skal tage ansvar. Du har ansvaret for alt, hvad du siger, alt, hvad du gør, og alle de handlinger, du har. Også dine tanker. Du har ikke ansvar for dine følelser. Det kan man lige have. Følelser, de sker for os ganske aldeles ufrivillige. Men du har ansvaret for, hvad du siger og hvad du gør. Det her, og hvad du skriver. Det har du ansvar for, og det skal du tage. Du skal tage 100% ansvar for dine handlinger, dine tanker, det du lover, det du ikke lover, nu og i fremtiden og i fortiden. Med kunder, der skal du altså sørge for den klare, åben italesættelse af mine forventninger, og bede kunden om at gøre det samme. Jeg skal også have en åben dagsorden, ingen skjulte dagsorden, helt klar åben. Jeg selvfølgelig vil gerne sælge dig noget, men vil kunden sælge dig noget, hvis du har brug for det? Giver det mening? Det er et godt spørgsmål. Giver det mening? Du skal sikre dig, at intentionen med det, du afsender, også bliver oplevet i den anden ende. Så du skal spørge ind til, hvordan du oplever det, jeg siger? Forstår du, hvad jeg mener? Giver det mening, det jeg siger? Du skal være villig til at konfrontere det, der kan være negativt, og bede kunden om at gøre det samme til dig. Den femte ting, det er, at du skal tage udgangspunkt i dig selv. Altså, jeg oplever, jeg tænker, jeg føler. Og den sidste, det er den sværeste for langt de fleste sælgere. Det er i hvert fald den, der var sværest for mig, da jeg først lærte at tie stille så lang tid, jeg rent faktisk hørte, hvad kunden sagde. Og det er det her med at tage ansvar for mine handlinger, mine tanker, mine følelser, alt hvad jeg gør i fortiden, i nutiden og i fremtiden. Hvis du går ind i din kommunikation med kunder fra det øjeblik, med de her 6 punkter i dit mindset, den her klare, effektive kommunikation, så lover jeg dig, at du får bedre kommunikation. Det er besværligt, det er aldrig umuligt, og du skal bare vælge at gøre det. Jeg lover dig også, at det kan være angstprovokerende og akavet, fordi du kunne jo abonnere på en gammeldags måde at tænke på, den her med, hvor det bare handler om, hvad jeg præsenterer. Bare jeg præsenterer det godt nok, så skal kunden nok købe. Og hvis kunden så ikke køber, så må det være, fordi min præsentation fejler noget. Det er jo noget forbandet sludder. Det er jo ikke rigtigt. Hvis jeg spørger dig nu ad, om du vil købe mit ur, ikke? Og du så siger nej, er det fordi, jeg ikke har præsenteret det godt nok? Ja, det kunne jo for eksempel være, at du ikke har brug for et ur. Det kunne også være, at det her ur var for dyrt til. Det kunne være en masse andre variabler. Det kunne være, at du havde ure nok i forvejen. Så uanset hvordan jeg præsenterer det her ur, så skaber det jo ikke et behov i dig. Fordi det er ikke sikkert, du har det behov. Du har måske slet ikke brug for ure. Det er ret vigtigt, det her. Nu skal jeg først finde ud af, om du overhovedet har behov for et ur. Vil det give mening for dig at snakke med mig om armbåndsure? Og når jeg har gjort det, og jeg så fundet ud af, hvad er vigtigt for dig ved et armbåndsure, så kan jeg gå i præsentationsteknik, altså til sidste intervallet. Godt. Det er besværligt, det er aldrig umuligt, og du skal bare vælge at gøre det. Du fik her min bedste bud på effektiv kommunikation ude i salgets virkelighed. Jeg håber, du kan bruge det til noget, og jeg glæder mig til, at vi ses igen. På gensyn. Kunne du lide videoen? Ja, det ønsker jeg stærkt, at du kunne. Og hvis du kunne det, så må du meget gerne like den, og du må også meget gerne abonnere på vores kanal, så du er sikker på, at du aldrig går glip af de mange videoer, vi lægger ud, til gavn og gode for gode mennesker ude i salgets virkelighed. Du kan også hente vores podcast, som hedder Salgspiloternes Podcast, og den kan du hente under navnet Salgspiloternes Podcast.
der, hvor du henter dine podcasts.